Det er Poul Hartvigson fra Byvandring Nu. Jeg står på Superkilen på Ydre Nørrebro. Det ligger i, hvad der engang var et gammelt jernbaneterræn, og nu er det indrettet med bænke og borde og legeredskaber og springvand og affaldsspande og alt muligt, der kommer fra hele verden. Japan, Marokko, England, Australien osv. Og Byvandring Nu, vi laver jo ikke bare for voksne, men også for skoler. Så vi er ude at bruge byens rum som klasseværelse, som læringsrum for klasser, så de kan komme ud og lave geografi, historie, dansk, design, alle mulige fag. Vi laver også workshops for lærere om, hvordan man kan lave byvandringer og øvelser, og vi har mange forskellige tilbud for skoler, så man kan komme ind både i det gamle København og i det nye København og prøve alle mulige ting, fordi livet, det skal vi lære at kende, ikke i klasseværelset, men ude i byen. Og kom ud og oplev Superkilen for fuld udblæsning her på Nørrebro med Byvandring Nu.